Jeg tror, i det daglige, der opfatter jeg ham egentlig ikke som min far, men som en kollega. Hvis vi skal snakke om noget privat, så er det faktisk typisk noget, vi gør i telefonen om aftenen. Så i det daglige er vi ikke i familie, men bare gode kolleger. Så når man nogen skulle til Kolding, og nogen skulle til Nyborg, så er jeg lige mailet til hende for at få det. Han har nok et bedre overblik. Er lidt mere tof omkring at tage beslutninger. Vi havde i en årrække op til at overtage, ikke være gode til at tjene penge. Så jeg har nok været indimellem lidt for blød omkring en rationel drift af virksomheden, fordi jeg tænkte, at der skal nok komme noget arbejde igen næste måned, hvor Martin skal igen. Han gik ud i trykkeriet og fyrede hele bemandingen derude. Det der overskriften for mig, det er ikke, at vi skal bevare lokalsamfundet eller bevare arbejdspladser eller andet. Det er vigtigt for mig, ja, men man overhætter på det hele, det er, at jeg skal drive en rentabel virksomhed. Hvor god er han til ikke at gå og blande sig? Meget bedre end forventet. det er klart, det var da en af den frygt, jeg havde, ikke også, inden jeg overtog og siger, får jeg nu lov til sådan noget her, ikke også? Og det må vi sige, jamen, jeg har fået lov til at lave alle de ændringer, jeg gerne ville, ikke? Man skal acceptere, at det nu er næste generation, der har taget over, og så skal de have lov til at køre det. Vi skal ikke gå og blande os. Er det ikke svært? Jo. Jeg tror, tiden i dag er, at vi lægger meget mere ansvar ud til medarbejderen, end jeg tror, man gjorde før i tiden. Ikke? Huset i dag, der skal vi kunne tjene penge på at lave en meget lille ordre, hvor vi tidligere havde relativt store ordre inde, som man kunne gøre en mere tung ordrestyring på. Jeg håber, at jeg har lært ham at være ordholdende og køre en kvalitet, som vi kan være bekendt.